Hvordan husker du Jes? Yes, husker jeg som en helt tyk dreng fra handelsskolen. Nej, det passer ikke. Jeg husker ham som en rigtig god kammerat fra handelsskolen. Og jeg husker ham også som en rigtig, rigtig god håndboldspiller. Men ja, det fik jeg jo så bevist ved vores håndboldstævne for ikke så lang tid siden, at ja, de er forsvundet. En utrolig glad, hjælpsom, lidt dampagtig på den gode måde, som altid var klar med en hjælpende hånd, hvis man havde brug for det. Han var en rigtig ballademager og pigernes ven. Han var altid ude på at score sig alle sammen. Yes, han var en lille, tæt knægt med flot hår, pæne øjne. Sådan lidt fjollet og lidt pigeglad. Han er meget, meget lille, meget, meget stærk og meget, meget kluntet. Flot fyr. Kan du kort beskrive hans fysiske kendetegn? Kort. Helt vildt store lår. Pjusket hår. Yes. Ubarberet. Det er derfor, jeg i dagens anledning har ladet skæg stå. Jeg har aldrig set Jes nybarberet. Ja. Ifølge vores dansklærer Pernille, så havde Jes en ret god røv. Og det kom til, ja hvad vil man sige, det fik vi at se en dag. Jes han kom for sent til timen, og der var en, der holdt foredrag. Og mens Jes han går ned igennem klassen, så glemmer vores dansklærer egentlig alt om foredrag og hvem der stod ved tavlen og hvad ved jeg. Fordi hun havde travlt med at kigge efter Jes. Han er altid konsekvent for langt hår, og så er det fedtet. Jeg tror, han var den eneste, hvad var han? Han var godt trænet dengang, tror jeg. Og så gik han meget op i sit hår. Lidt vildt hår og lidt skægstube. Og så de der trousers fra handelsskolen. Kan du nævne et betydningsfuldt tidspunkt i dit liv, hvor Jes han spillede en væsentlig rolle? Nej, det kan jeg sgu ikke rigtigt. Nej. Elevatorsnak. Helt klart elevatorsnak. Jeg husker en gang, vi var i København, hvor der var en eller anden tv-udsendelse, der hedder Barn, som de filmede. Jeg synes, vi fik den idé, at der skulle vi ind. Og nu var det så sådan, at den aften var kæresteaften. Så mig og Jes, vi blev nødt til at lade som om, vi var kærester. Og hele vejen hen til den her barn, der gik vi faktisk og håbede lidt på, at de ikke ville spørge i døren om man ville kysse sin kæreste, fordi så havde vi jo lidt et problem. Men vi kommer ind på den her barn, og bestiller en stor fadøl hver og stiller os over til et bord. Og straks så bliver Jes jo kapret og skal ud og danse. Og så står jeg der som kæresten med 2 store fadøl. Og bordet det bliver hurtigt taget af nogle andre, så jeg står sådan lidt ud til siden, sådan faktisk lidt midt i det hele med en fadøl i hver hånd. Og ender med at få drukket de her 2 fadøl, inden Jes er færdig med at danse. Ja, det havde vi faktisk meget sjovt efter, fordi tingene det var kommet i fjernsynet. Nå, vi har da været stive nogle gange og sådan noget. Ja, da vi var ved at dø sammen på bagsædet af en bil i Slovakiet. Da vi kørte ned ad et bjerg, og motoren stoppede, og vi havnede i en grøft. Synes du Jes var god i skolen, og husker du et specielt fag? Nej. Altså Jes han prøvede at være god i skolen. Han prøvede i hvert fald i dansk, men han var bare ikke lige så god, som han gjorde sig selv til. Det var sådan, jeg ved ikke hvorfor. Det var sådan, jeg og dansklæreren, vi klikkede bare meget bedre sammen. Jeg kan også huske, at han lånte min engelsk stil og skrev det med. Eller engelsk oversættelse var det, og skrev det med. Så han har vel været nogenlunde, tænker jeg. Han kom der igennem. Nej, Jes var frygtelig i skolen. Det var helt forfærdeligt. Han kiggede altid efter. Altså, han havde et drive, sådan lidt hyperaktiv gen. Og så havde han lidt, der var lidt kemi med den læreren. Jeg tror, det var derfor, han var bedst af det fag. Jeg var skide god til psykologi. Var det ikke der, han fik 5? Jo. Nej, det var mig. Han fik 6, tror jeg. Er Jes en holdspiller i dine øjne? Og giv gerne nogle eksempler. Nej, det er Jes ikke. Jeg kan nævne håndbold, og det håndboldstævne, vi var til for nylig. Hvor der gik lidt showmanship i den en gang imellem.
Så ej, det er han ikke. Altså, ja. Altså, han spiller på et hold, men der er vist kun Jes på det hold, hvis du spørger Jes. Han er en utrolig hjælpsom dreng, og han er en mand, er han lige så blevet nu. Og han er god til at få folk med. Jeg tror aldrig, der har været nogen, der har følt sig uden for Jes' selskab. Kan vi tage det igen? Kan vi tage det igen? Hvad tror du, Jes arbejder med i dag? Og hvad tror du, hans stillingsbetegnelse er? Jamen, han kunne godt arbejde i et supermarked og være leder af grønne afdeling. Han arbejder højst sandsynligt med et eller andet, hvor man skal snakke af helvedes til. For det kan Jes finde ud af. Han snakker for sin syge moster. Jeg tror slet ikke, han arbejder. Han ligger hjemme og spiller PlayStation. Business Development Engineer. Jeg ved det ikke, men det har han jo altid sagt. Er det noget, du vil sige til brudeparret, inden vi slutter af? Ja, jeg vil godt sige til bruden, at jeg tror, og jeg ved, at hun får verdens dejligste mand. I hvert fald sådan, som jeg kan huske ham. Jamen, jeg vil jo selvfølgelig ønske dem begge to alt muligt held og lykke fremover. Og så håber jeg virkelig for dem, at de snart får en ny bil. I stedet for det smadrekast, de kører rundt i. Fordi at, i hvert fald Maria, hun har fortjent bedre. Maria, jeg overdrager dig hermed titlen som Jes' dronning af mælk og honning. Og så håber jeg, at I får en rigtig god dag og alt muligt held og lykke fremover. Hej. Jeg vil gerne sige held og lykke på livets vej. Håber, I får det fantastisk. Og så vil jeg gerne sige til Jes, han har gjort. Han har lavet noget af en overscoring. Det har han sgu. Tillykke med brylluppet. Jes og Pernille. Rikke. Heidi.